Koden ud og den er på. Hvor er det så godt i hurtigt? Nick, husk at trykke stop der. Når den er på 30. Hvad vil have du her? Jeg tjekker lige, om han er der. Og jeg er også på lidt. Jeg er på lidt. Jeg kigger hos dig. Og så jeg kigger. Hvor er du? Jeg er der til 129. Jo. Det er jo faktisk den billigste, ikke? Det er 127. Røg, så falder min 127 kort. Eller skal jeg lave indtryk? Faktisk, du ved, hvad det hedder, den er tyskeren. Den har 2 millimeter. 3 millimeter. Jeg laver 4 på 2. Men han kan også... Du kan købe til Wise, du kan købe nemmere, og så... Jeg har ingen... Hvordan skal du så slappe? Nick, der er 10 sekunder. Husk at trykke stop, bro. Du kunne godt lave en hvad hedder den, Liga BBR på en side, og på den anden side